Hej, mit navn er Jakob Hermansen, og jeg er studerende og iværksætter her i Herning. Mit navn er Jonas Hedegaard Nielsen, og jeg er også studerende og iværksætter i Herning. Vi har sammen startet virksomheden op på Future Insight. Den måde, vi mødtes på, det var en del af det netværk, som vi er en del af herude. Vi fandt ud af, at vi alle sammen havde lidt den samme passion for det, vi laver, og derfor blev vi enige om, at det var en god idé at starte en virksomhed sammen. Ja. Vi fik en idé ved, at vi hver især har forskellige uddannelser, vi har opnået her i Herning, altså en bachelor i multimedia og kommunikation, og med erhvervsøkonomi er der også et par af, vi har grafikere i vores gruppe. Og sammen der kunne vi ligesom godt se, at vi havde nogle ting, der kunne øge, der kunne tilføre værdi til de mindre og større virksomheder i Herning. Jeg vil sige, det der er det fede ved at være studerende og iværksætter på samme tid, det er det med, at man får lov til at bruge de redskaber, man har, og man lærer, og de redskaber, man lærer ved at studere, man får lov at bruge dem i praksis i den virksomhed, som vi har kørende ved siden af. Ja, så den støtte, man får her fra Innovatoriet, der kan man altid tage hen, hvis man har brug for noget støtte. De er ikke bange for at sende noget til både advokater og revisorer, hvis du skal have lidt ekstra input fra den side af, og det gør en forskel, at du kan komme med dine forretningsplaner og få feedback på det.